Det var det, jeg tænkte. Det ser godt ud her. Det bliver spændende. Yes. Jamen, jeg starter lige med at spørge til dit nummer på Rødder. Hvor er koblingen mellem, eller hvordan tænkte du, da du så den originale tekst, at jeg vil lave det på den her måde? Jamen, da jeg fik kompendiet først, der læste jeg det der damer-digt fra Benny Andersen, og det kunne jeg sådan ikke rigtig komme væk fra. Så prøvede jeg sådan at kigge igennem de andre. Men på den her periode, der havde jeg også lige afsluttet mit debutalbum, som hedder Kvinde, som var sådan et konceptalbum omkring kærlighed, sådan en historie kærlighed om mit tidligere parforhold. Og så synes jeg egentlig, Damer sådan kunne være sådan en sjov afslutning på det. Jeg var jo inde i at skrive kærlighedsdigte i forvejen. Så da jeg så det, tænkte jeg sådan, det er fandme for let at tage det, fordi jeg har lige skrevet 10 sange om kærlighed. Nu skal jeg til at skrive et mere, måske skulle jeg prøve noget mere udfordrende. Og så gik jeg sådan med tanken om et af de andre digte, men jeg faldt altid tilbage på det der Damer der. Og jeg synes, hans tekst, den var så god, at det var sådan lidt svært for mig at skrive noget nyt, synes jeg. Jeg prøvede først at skrive et helt nyt omkring damer, men det synes jeg bare ikke rigtig fungerede. Jeg synes, han havde så mange gode ting, at jeg bare puttede noget sådan ind imellem, som gjorde det måske lidt mere moderne-agtigt, fordi han siger sådan noget med, at man ligger uspidset i sit penalhus, og sådan, du ved, den talemål bruger man nok ikke lige nu-agtigt. Så siger jeg i stedet for, at du ved, at du er sexet, og du ved det, og nogle gange er sex så svært at leve med, altså forstår du? Altså at det kan være svært at leve med en dame til tider. Og så Jakob der, min producer, han havde lavet det her beat her, som jeg havde tænkt længe over, jeg gerne ville have. Og så gik jeg bare sådan og sang, damer, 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 du ved, jeg har en ting på. Jeg tænkte, det er det her, vi gør. Og så valgte jeg ligesom min yndlingsdele fra digtet, og så satte dem sammen og gav det sådan en melodi. Og så de steder, hvor jeg synes, der manglede noget, der skrev jeg nogle nye tekster til. Og jeg er blevet rigtig godt tilfreds med nummeret. Jeg er rigtig glad for det. Det er også ret fedt nummer. Tak skal du have. Jeg spillede det med mine elever i dag, de var på sin junior. Det er godt. Det er jeg glad for. Jeg tænkte sådan mere... Jeg ved ikke, om det var svar nok. Var det det? Jo, det var rigtig fint. Okay. Så vi klipper bare det, jeg siger ud og sådan noget. Ja. Jeg tænker på noget andet. Hvordan tænker du nogensinde, at nu handler det om rødder, det her, ikke? Ja. Altså, er der en reference til rødderne? Altså, bruger man som rapper litteratur til noget? Eller lyrik? Altså, jeg kan godt... altså, nu læser jeg selv digte, sådan Søren Ulrik Thomsen er for eksempel ham, som jeg har læst meget. Ham er der godt nok ikke noget af i rødder, desværre, men altså, jeg tror da, at man som lyriker går meget op i, hvordan man bruger ordene. Jeg kan godt sådan blive, overrasket over nogle af mine kollegaers måde ligesom at sætte en sætning sammen på. Og når jeg hører andre danske kunstnere, hvordan de sætter ordene sammen. En spøjs idé, hvordan man ligesom får en tanke til at så udtrykke det. Og så binde det videre med den næste linje, og til sidst har du en hel historie. Det tænker jeg meget over. Og kan godt sådan nogle gange læse, for eksempel hvis nu jeg mangler noget inspiration, læse noget af Michael Strunge, du ved, og tænke sådan, hvordan har han sat ordene sammen? Hvad for nogle ord bruger han? Så jeg tror, jeg ved ikke om det er alle, men det gør jeg i hvert fald. Altså, jeg tænker meget over sådan, for mig handler det ikke så meget om rimene. Du ved, det behøver ikke at rime for mig, det skal mere skabe en stemning. Altså, du siger en sætning, og den ligesom undertrykker ligesom alt, hvordan man har det lige nu. Det er vigtigt for mig. Så det behøver ikke at rime sådan nødvendigvis. Så hvordan det hænger sammen med... Sammenhæng. Må jeg spørge mig andet i forhold til når du bliver mågerne med? Ja. Og byggeriet. Ja. Jo, jeg tænkte på, når du skriver tekster af det hele taget. Ja. Du har nok sagt det lidt, men hvor får du inspiration fra? Er det bare noget, der kommer ind i hovedet, eller hvor kommer det? Det kommer faktisk tit fra musikken først. Som sagt, så jeg skriver meget i stemninger. Og jeg laver meget sådan et koncept. Fordi dengang vi startede med at lave rapmusik, der var det jo sådan noget meget battle. Du ved, 8 Mile og sådan nogle ting, ikke? Du ved, vi skulle disse hinanden og sådan noget. Men det har bare aldrig rigtig været min... Det ligger bare ikke til min person at gå ud og svine en eller anden til. Så vil jeg hellere sådan give den op for ham-agtigt. Jeg er ikke så konkurrencemenneske på den måde. For mig handler det ikke om at være den bedste. Overfor alle, det handler om at være den bedste, som jeg kan være. Så det der med rimen og sådan nogle ting,
kom jeg hurtigt væk fra. Så når jeg skriver tekster, så er det med en idé, for eksempel et konceptagtigt. For eksempel så laver jeg nogle plader om politisk. Så har jeg en overskrift, når jeg skriver et nummer, der hedder moderne slaveri. Så bygger jeg ligesom grenen ud fra det. Hvad er en moderne slave? Hvorfor er vi moderne slaver? Der er vi på grund af penge og sådan nogle ting, ikke? Så jeg går ligesom ind med en overskrift til et nummer. Og så bygger jeg ligesom gren oven i mit hoved for det. Og så skriver jeg nogle linjer ned. Og så sætter jeg det hele sammen. Og så til musikken, så falder det hele bare sammen, tror jeg. Godt. Super. Skide godt. Var det det? Ja, tak. Nu har vi lige